Har du set influencer gør sig på set din video? Jamen, jeg sad nemlig og tænkte på det sådan, åh nej, kommer der nu til at være et eller andet med mig ind på den der Reddit der? Fordi der udkommer den her video i dag, er der ikke det? Jo, den her 4.000 visninger. Så kom der en video om os fra Jangstyle. Skal se kommentarerne. Og du ved, hvis der ikke er nogen kommentar her, som er sådan er enige i, at det er faktisk forfærdeligt, at der er så mange, der sidder og mobber herinde, så siger det bare lidt om, hvor hårdt circle jerk det fucking er derinde. Se, så der blev lige taget noget rigtig gammelt op. Glemmer aldrig dengang, Jakob, han gengæld stadig med navn rigtig. Sagde, der ikke fandt en psykisk sygdom. Drengen lever og drama, han kan ikke engang klare at tage lidt kritik, selvom han tager lidt... Selvom han selv kaster kritiske holdninger ud til højre og venstre. Jakob, stadig forkert. Du er så bedrevidende, at det er til at brække sig over. Ja. Og de fleste videoer, du lægger ud, griner du har spist uden at tilføje noget som helst til en video. Ja, og jeg tjener langt mere fucking penge end dig på det, mand. Så luk din fucking røv. Okay, kæft, mand. Hvad vil du gøre ved det, hva'? Hvad vil du gøre ved det, hva'? Hva'? Og så stjæler du bare en andens content. Det er jo så lige præcis det, jeg ikke gør ved at lave sådan en video her om Reddit. Så lige præcis det eksempel her, der bliver brugt i opslaget, går stik imod det, du sidder og snakker om. Så prøv at se, hvordan man omtaler Titus' dom. Så jeg ikke bare, du var sådan fortjent nu, hvor den har voldtaget en. Ah ja, hvis Tintin havde lagt hovedet i en hydraulisk presse. Spøg til siden, tager jo ikke fejl, uanset om man gør sig at lave lunkereaktionsvideo eller skændes med fremme på net over et tonnegl, så er begge dele i høj grad det samme. Ja? Jeg ved ikke, om man er enig med mig eller uenig med mig, det ved jeg ikke. Don't hate the player, hate the game, true. Elsker han bleder, ved man konstaterer, fuck, hvor har folk lidt fritid, når han i virkeligheden mener det modsatte. Når siger jeg det? Ej, jeg mener selvfølgelig for meget fritid. Hør her, jeg waffler flere timer om dagen. Kæft, man skal lade være med at gå i, skulle lige sige, store sko, men det hedder, jeg håber, det hedder små sko. Se, der er jeg ikke bedrevidende, der ved jeg godt selv, jeg er en fucking idiot. Du godeste, en kiksede fætter. Hvad er han, 12 år gammel? Han sidder og kloger sig på et forum med 30.000 medlemmer, og skærer lige alle kvinder over en kam. Selvfølgelig sidder der også mænd derinde, altså jeg sidder også og lykker med. Lige en gang imellem. Men, og så er det sådan 30-årige kvinder. Det er fordi, at der bliver vitterligt kun postet omkring alle mulige fucking random reality-tøser. Der er ikke så mange mænd, der bliver snakket om derinde. Jo, så er det sådan en som for eksempel tyrker. Men der føler jeg også, du ved, han har også fanbase på begge sider af sådan, jeg har hovedsageligt drenge, der ser med. Og mænd. Og det ved jeg godt. Der er stadig kvinder, der følger med, men det er sådan hovedsageligt drenge. Den, der kommer til på min video også, det er jo også hovedsageligt kvinder. Og det er bare fordi, hovedsageligt kvinder. Hovedsageligt mænd waffler rundt i det nu. Pointen er, at det enten så er det tøse med store babser, som mænd gerne vil følge, eller så er det piger, som andre piger følger. Hovedsageligt. Der bliver ikke snakket særlig mange om andre dudes herinde. Jo, det der med Taito. Men igen, som Paradise-deltager, de har jo fucking folk fra begge køn på hver side. Men jeg føler bare, at det er sådan en pige-ting. Ja, der er mega mange af mine følgere, der ikke har Instagram, åbenbart. Og jeg sådan lidt, har alle ikke Instagram? Nej, åbenbart ikke, fordi Instagram, det er sådan lidt sådan, du ved, du går ind og kigger på patter, og så går du ud igen, og så ser du reklamer. Det er basically det, der er på Instagram i sidste ende. Der er simpelthen ikke nogen mænd, der sidder og brokker sig derinde. Det er der kraftedeme, mand. For der er satme også nogle mænd, der brokker sig over mig, så det er der slet ikke det. Men det virker bare som sådan noget total gå i små sko-agtige ting, ligegyldige lort. Jeg kan forstå, at folk de går amok på mig, fordi jeg sidder og sviner en eller anden til, eller jeg sidder og kører et eller andet kritisk mod en anden, eller jeg sidder og gør et eller andet. Så kan jeg godt, at folk de går dealene op. Men folk de kan legit blive sure over en udgroet tonnegl, og folk kan blive helt hysterisk over, at en eller anden ny reality-tøj ses med en eller anden mand. Altså, hvor lidt har man at gå op i? Det er der, den ligger. Og generelt, jeg har gået i folkeskole, jeg har gået i gymnasiet. Piger går bare op i småfnider, mere end mænd. Så det er da ikke noget... han er meget sexistisk. Det er ikke sexistisk, det er statistisk. det er statistik. Det er bare ren erfaring, at piger bare mere tilbøjelige til at lave lidt småfnideri. Og alle mulige små lykkelige ting. Og det er ikke noget med at være sexistisk. Jeg elsker kvinder. Altså, jeg elsker min mor. Jeg elsker damer, ikke? Det er fint. Så det er ikke noget med at være sexistisk at gøre. Det er bare noget med at konstatere, at det er obvious. Også flere mænd, der river pik. En kvinder. Måske en lortet sammenligning. Men altså, der er også flere mænd, der kaster mølle til fodboldkamp. Det er jo heller ikke sexistisk. Det er jo også bare fakta. Der er flere mænd, der slås til fodboldkamp, end der er kvinder. Det er jo heller ikke... det er også fakta. Altså, det er ikke noget at gøre med sexisme. Skal folk lige tænde hjernen en gang? Kan vi lige se den statistik? Statistisk. Flere mænd til fodboldtur. Og nu er han ved at være gammel nok til, at det ikke længere kan undskyldes med umodenhed. Men det er ikke noget med umodenhed. Det er rigtigt. For helvede. Enormt, der er ikke noget at sige til unge drengebørn, og svært ved at behandle drenge og piger ens, når Jax med flere sætter på YouTube og skaber sig. I sidder på Reddit og skaber jer. Ah! Om du er en dreng eller pige, jamen, tendensen. Der er også flere drenge, der spiller computer, og der er flere piger, der går op i makeup. Det er ikke betyder med, at drenge ikke må gå op i makeup. Det er ikke betyder med, at piger ikke må spille computer. Men nu er det bare sådan, at at spille computer, det er en drengeting. Fordi at der er rigtig mange drenge, der gør det. Og fordi det hovedsageligt er drenge, der gør det. Hvis det nu var 50-50, jamen så er det nok ikke en drengeting, så er det bare været normalt. Men der er ikke noget galt i, og så lave drengeting eller pigeting. Fat nu noget. Vi lever 2022, man må godt begge. Men man skal også bare lige være enig om, at når man snakker om, at normen gør de ting, så er det ikke forkert at omtale det på den måde. Altså han er så kikser, han lever selv af fucking andres drama. Nå ja. Hold kæft, man. Chat. Jeg tjener alle mine fucking skejs på at sidde og lave drama. Hold kæft, det er der, alle pengene kommer fra, mand. Clueless. Alle hans videoer omhandler andre. Okay. Jeg bliver...
Jeg får slag for at så tage alle over en kamp. Fordi når jeg siger, at det kun er kvinder, der er derinde, så mener jeg selvfølgelig ikke kun, det er kvinder. Der er selvfølgelig også mænd, fordi du kan ikke... Altså, selvfølgelig er der det. Men jeg bliver rettet på, når jeg siger alle, som om, at det er vitterligt alle. Og så skal man også lige tænde hjernen i gang. Nej, det er det ikke. Og hvad siger han her? Alle hans video omhandler andre. Den der, den omhandler godt nok ikke lige andre. Det er godt, den der ikke omhandler en computer. Den der, den omhandler faktisk kun mig. Kun mig. Fuld ego-video. Det er med lange. Du ved, så er der godt nok folk med i videoen. Men der er jo ikke nogen af dem på main-kanalen, der stort set omhandler andre. Jo, så på second-channel reagerer man på nogle ting og snakker om nogle andre, når der selvfølgelig kommer det. Tænd hjernen, ikke? Og så skal han sidde og disse os, der bor Reddit. Han er til grin. Jeg sidder ikke og disse jer, fordi I bor Reddit. Jeg sidder og disse jer, fordi I sidder med anonym navn. Og til bro, se dit navn. TFDCVKGCCNLIGC. Altså, bro, hvis der er nogen af dem, der turde stå frem med navn, så kunne jeg da måske nogen andre respektere det, de sagde. Alt jeg siger, det siger jeg med mit eget fucking alias, Jack Style, og det siger jeg også, når folk godt ved, at jeg hedder Jakob Krull. Altså, det er konsekvenser, det jeg siger. Selvfølgelig er det det. Det har ord, men det har du ikke, når du fucking sidder og gemmer dig bag dit CPR-nummer gange to. Altså. Men altså, jeg vidste godt, det der opslag vil ske. Det kan være, det var omvendt psykologi for at få det til at ske. Hør her, Reddit. Jeg er inde i jeres hoveder. Jeg ved, hvor I bor. Jeg ved, I er typen, der spiser engelsk vingummi frem for surslik. Fordi I fucking skal være på tværs. Ja. Oh, ja. Fuck engelsk vingummi, mand. Det værste i verden. Kæft, det sidder bare i gebiseren. Det skal jeg ikke bede om. Man kan godt høre på, Jackson synes, det er meget underholdende, men vil hellere have hans typiske kritiske tilgang. Nå, der er en, der er egentlig sød nok kommentar. Man kan godt høre på, Jackson synes, det er meget underholdende, men vil hellere hans typiske... Jamen, problemet er, at det er borderline... Altså, det er fuldblåden mobning, det der. Så der er ikke engang noget med, at der er en kritisk tilgang til det. Jeg sidder lige lidt bare og griner, hvor pinligt det er, at forhåbentlig ikke voksne mennesker, men det er det formentlig, sidder og skriver sådan om andre, og går så meget op i, hvad andre sidder og laver. Det er jo decideret pinligt. En dreng, som måske laver videoer, som starter med... Hold kæft, mand. Ved du hvad, de kører Julia Kobia-joken. Jeg var ikke 9 år gammel. Jeg gik i 9. klasse, dengang de jokes der kom frem. Det, man skal syge til sygdommen. 9. klasse, 1. G. Jack Style. Fucking i 9. klasse, 1. G også. Altså, det er 2 år siden, jeg gik ud af gym, mand. Altså, så find du noget ordentligt, mand. Kom nu med noget kød på, mand. Kraftedme i typen, der sidder og slikker ben og spareribs efter de andre har spist. Hvad siger vi? Har virkelig ikke en position til at dømme denne sub? Jeg dømmer heller ikke sub. Jeg synes egentlig, konceptet er egentlig fint nok. Men det er jo folk, der er bare... Altså, at man deler noget om en udgroet tånegl. Det skal jeg ikke blande mig i. Men at man sidder og skriver så mange kommentarer, som bare mobning. Altså, jo, du kan godt skrive, jeg vil godt nok ikke bryde mig om at have så lange negle. Jeg vil nok have klippet dem. Det kan man godt skrive, du ved. Det er jo bare sådan mere sådan, det er lige ens egen holdning. Og så er det sådan lidt, du ved, måske et godt tip til vedkommende, der glemt at klippe negle. Ikke? Men det er jo bare sådan, føj, hvor du ligger. Hvordan kan man overhovedet gå rundt sådan der? Og hvordan kan man, altså, hvor mange bakterier, der ikke lige, du ved, sådan, alt muligt lort. Sådan, skriv, klip negle og kom videre i livet. Eller så lad være det, ikke? Altså, vær glad for, det ikke er dine fødder. Altså, jeg synes bare, det er bare sådan betryggende, du ved, at vide sådan, okay, der er en, der har sygt lange tånegle. Så bliver jeg jo ikke, så føler jeg mig ikke så klam igen, når jeg glemmer at klippe mine negle en gang hver halve år eller sådan noget der. Ej, det gør det sikkert nok ikke. Men du ved, der er nogle gange, hvor jeg lige tager strømmer på og tænker, jeg er nok ved at blive lidt lang. Og så er der lige sådan, efter 3-4 dage, hvor jeg lige sådan står på toilettet, og jeg kigger ned, så er sådan lidt, nå, de trænger faktisk lige til en tur. Og så kører man lige en tur hurtigt. Det er helt lykkelige ting, folk er oppe i, der er en lyd, sgu lidt bekendt, ikke? Jaxi Baxi. P.S. Fix din goddamn lyd, ellers er jeg aldrig nogensinde en af dine indholdsrige. Især i forhold til denne sub, jo. Video igen! Det er ligesom ikke alle, der har earpods med. Ej, jeg faktisk skal også sige, det er Balders fejl. Der blev man fuldstændig over på ham. Jeg ved ikke, hvorfor lydniveauet er så lavt på min streams video. Det er fucking mærkeligt. Jeg har en GoXLR, men jeg tror, det er den, der fucker det op. Fordi alle andre lydting, det er sådan normalt nok. Så det ved jeg ikke lige, hvorfor. Gud, hvor han dum at høre på. Jeg kan godt lide, du ved, folk kommer ikke sådan rigtigt med sådan noget, du ved, sådan modargumenter i forhold til det, jeg siger, det er forkert. Folk lige bare sådan, ja. Han siger, vi mobber de der influencer der. Tavligt, ikke? Køften i det år. Det er ikke alt, der er lort herinde, men der er godt nok noget af det, sådan helt. DDE bare 700 kroner, must have tech pants til bare 700 kroner og 10% med DDT. Lad være med at købe, hvis de er så dyre, altså. Mig, der kører og filmer, indrømmer det. Så sådan noget her, det er jo fint at dele. Det er jo vildt bare en influencer, der gør noget fucking dumt på sin story. Det er jo bare dumt, det der. Altså,
Men det er jo fair nok at dele. Det er slet ikke det. Men noget af det er jo bare sådan, det er jo bare lige sagt med åbning. Der kommer et klip i kortet. Det gør det ikke. Jeg tror faktisk ikke, man kan få et klip i kortet ud fra en story. Det tror jeg ikke, man kan. Kan man godt det? Men deres navn siger også selv influencer gossip like. Det er jo bare folk, der har brug for noget drama i deres kedelige hverdag. Det er folk, der spørger om navnene, eller det er det så ikke, men du ved det nok. Det er jo lidt det konceptet startede med. Du ved, at man lige spørger, har I noget gossip på Jackstyle? Og så er der en eller anden, der kan fortælle et eller andet vedkommende, der har hørt i byen omkring mig, som måske sådan 50% sandt, og så bliver det bare kørt videre i det hele. Jeg tror, man kan, fordi der er bevis på det. Nå ja, men en politimand, jeg tror, der er to politibetjente, når de kører. Så skal de se, man bruger telefonen. Jeg tror lidt, det kræver.